Hej, det er Frejsens Rainbow Looms, og i dag vil jeg lave en lille sød cute rev af Rainbow Loom. Og jeg skal bruge 12 hvide, og 2 lyserøde, og 4 sorte, og så 60 røde. Og jeg laver den her rev til Benist, og han vil gerne have en grøn, så jeg bruger grøn i stedet for rød. Så skal jeg bruge mit bræt, min forskudt lumstilling og min pind. Og jeg starter med at lave hovedet. Så jeg tager 2 grønne elastikker og sætter fra her til her. Så tager jeg 2 grønne til og sætter fra her til her. Og så tager jeg 2 grønne til og går 2 sæt ned. Så 1 og 2 grønne til. 2. Den her gang tager jeg 2 grønne og går skråt ind mod midten. Sådan her. Okay, og det samme gør jeg i den anden side. Så tager jeg igen 2 grønne og sætter skråt ud til højre ind fra midten af. Så tager jeg 2 grønne ad gangen og går 2 sæt ned. 1. Og igen tager jeg 2 grønne. 2. Og 2 grønne til, og går skråt ind mod midten. Okay. Så udfylder jeg det i midten. Så tager jeg igen 2 grønne ad gangen. Så 2 grønne fra her til her. Og igen. 2 grønne ned igen. Og en sidste gang. 2 grønne og ned hertil. Okay, så laver jeg ørerne. Og til det tager jeg 1 grøn og 1 hvid. Og så kører jeg op fra her til her. Det samme gør jeg den anden side, så jeg tager 1 grøn og 1 hvid og sætter fra her til her. Så tager jeg en sort og laver 4 lykker på den pind her. Så jeg tager en sort, drej. Sæt på, drej, sæt på, drej og sæt på. Sådan der. Og det samme gør jeg den anden side. Tager en sort elastik og laver 4 lykker på den pind her. Så sæt på, drej, sæt på, drej, sæt på. Og en sidste gang, drej og sæt på og slip. Okay, så tager jeg min pind og stikker den ned bag de 4 sorte lykker. Og griber den hvide og grønne elastik. Og hvis den falder af, så kan I bare lige samle her. Og sætte øret på den pind her, hvor den hører til. Så gør de 4 sorte lykker herop igen. Okay, så lumer jeg den anden side. Så jeg skubber de 4 sorte lykker tilbage. Griber den hvide og den grønne elastik, og holder den sorte elastik nede, og så lumer jeg ned til den pind her. Okay, så laver jeg øjnene. Så der tager jeg en sort elastik, og så laver 4 lykker på min pind. 2, 3, 4, og skubber tilbage. Tager min sidste sort elastik og laver 4 lykker mere på min pind. 1, 2, 3, 4. Så tager jeg en grøn elastik, kun en, ud på spidsen af min pind, og holder den med fingeren, og så tager jeg først de 4 sorte lykker fra det ene øje ud på, og skubber ned, og så tager jeg de andre 4 lykker fra det andet øje, og så sætter jeg dem på her, og her, så skiller jeg øjnene ad. Sådan der. Jeg skiller øjnene ad, så der kommer et øje i hver side. Så jeg er færdig en af de 2 lykker herinde i midten mellem øjnene, og sætter op på her. Okay, nu laver jeg næsen med mine 2 lyserøde stikker. Så jeg tager en lyserøde stik, og laver 5 lykker på pinden. 1, 2, 3, 4, 5. Så jeg tager en stik på 2 mine fingre, og trækker den. Drej ud til 8-tal og sætter på igen, så den er lagt dobbelt.
Og så ud spidsen af min pen. Og så løfter jeg alle de 5 lykker ud over. Og sætter på. Okay, så tager jeg 1 grøn elastik mere. Og sætter næsen ud på den grønne elastik. Sådan der. Så skal jeg sætte de 2 grønne lykker på her og her. Så jeg tager fat i en grønne, i 2 grønne lykker med mit finger. Og sætter den på her og her. Okay. Nu tager jeg 3 grønne elastikker. 3. Og sætter fra her til her. Så tager jeg 2 grønne elastikker. Og sætter skråt fra midten og ud til venstre. Sådan der. Og så går jeg 3 gange ned. 4 gange ned. Undskyld, med 2 stikker gange. 1. 2. 3. Og nu er det til benene. 4. Så tager jeg 1 hvid elastik og laver 4 lykker på den pind her. Så ud, drej, sæt på, drej, sæt på, drej og sæt på. Det var 4. Okay, det samme gør jeg den anden side. Så tager 2 grønne elastikker og starter med midten og går ud til højre. Så går jeg 4 gange ned med 2 elastikker gange i højre side. 1. Og igen. 2. Og igen. 3. Og en sidste gang, hvor det så er benet. 4. Så tager jeg en hvid elastik til. Og laver 4 lykker på den pinde her, ligesom jeg gør herover. Sæt på. Drej og sæt på. Drej og sæt på. Og drej og sæt på. Så er der 4. Okay. Så er det inde i midten. Der går jeg 1 gang ned med 2 grønne elastikker. Inde i midten her. Så tager jeg 2 hvide elastikker. Her. Og så er det 2 grønne igen. Okay. Så er det armene. Så tager jeg 2 grønne elastikker og sætter fra her til her. Det samme gør jeg den anden side. Så det tager jeg igen. 2 grønne elastikker og sætter fra her til her. Så tager jeg en hvid elastik og laver 4 lykker på den pind her. Så ud, drej, sæt på. 2, 3, 4. Og det samme gør jeg i den anden side. 1, 2, 3, 4. Okay. Og så tager jeg 1 grøn elastik og sætter en trekant rundt for de 3 pinde her. Ikke de 3 her, de 3 her. Så tager jeg en grøn elastik til og laver en trekant rundt i de 3 pinde her. Lige nede, når de har 3 pinde. Sådan her. Og den der gang starter jeg her. Så trækker jeg elastikken om bagved her. Og sætter den på her. Så der ikke er... Sådan så der ikke er en trekant, men den er løftet op her. Okay, så lumer jeg armene. Der går om bag med de 4 hvide lykker. Skubber dem tilbage. Griber de 2 grønne lykker. Og holder den hvide elastik nede med fingeren. Og lumer de 2 grønne elastikker baglæns ned hertil. Det samme gør jeg den anden side. Går ned, skubber de 4 hvide lykker tilbage. Griber fat i de 2 grønne lykker. Holder den hvide elastik tilbage med fingeren. Og lumer dem baglæns lige ned til den her pind. Okay, nu skal jeg bare lume resten. Så jeg går ned og starter her i højre side. Og jeg skubber de 4 hvide lykker tilbage. Og griber de 2 nederste grønne elastikker. Og også trækker op på næste pind. Jeg var lige den knækkede elastik ud og putter den i skralderen.
Sådan der. Okay, så skubber jeg den elastik her tilbage herindefra. Og griber de to grønne elastikker. Og hiver op på næste pind. Og igen, den gang skubber jeg den elastik her tilbage. Hernedefra og griber de to grønne elastikker. Og hiver op på næste pind. Og den gang skubber jeg den her elastik her tilbage. Hernedefra griber de to grønne elastikker her. Og nu op på den pind, hvor armen også sidder. Den her gang, man kommer der noget, der er lidt svært. Så skubber vi armen tilbage. Og hele armen og griber de to grønne lykker. Eller to grønne elastikker. Og lumer skråt ind til midten. Okay, nu gør vi det samme i den side her. Så skubber de fire hvide lykker tilbage. Griber de to grønne elastikker. Og lumer på næste pind. Så skubber vi den elastik her tilbage. Herindefra. Og griber de to grønne elastikker. Og lumer på næste pind. Og igen skubber trækker elastikken tilbage. Griber de to grønne lykker. Og lumer på næste pind. Og igen. Så vi trækker op på den pind med armen med. Denne gang skubber vi så armen tilbage og griber de to grønne elastikker og lummer ind til midten. Okay, så skal vi lume det i midten, og det er noget nemmere. Så vi starter her og griber de to grønne elastikker og hiver dem op på næste pind. Og ned her griber de to hvide elastikker. Man skal ikke skubbe noget tilbage i midten, derfor er det nemmere. Og lummer op. Det gør vi den sidste gang, så vi kommer ind i midten. Okay. Nu skubber jeg alle elastikkerne her tilbage. Og giver fat i de tre grønne elastikker. Og nu op på næste pind. Hov, jeg fik kun to med. Sådan der. Okay. Så går jeg ned i her. Og griber de to øverste elastikker, som gerne skulle gå lige frem. Det gør de også. Vi skal lige have næsen ind, sådan cirka i midten. Så går vi ned i her, og griber de to grønne elastikker, og nu må lige frem. Og så skubber vi den elastik her tilbage, og griber de to nederste grønne elastikker, og nu må frem. Okay, så går vi herned igen til den pind her. Så går vi ned og griber de to øverste elastikker, som gerne skulle gå til højre. Så går vi ned her. Igen griber de to grønne elastikker, når vi skubber trekantelstikken tilbage og lummer op. Når vi skubber trekantelstikken tilbage, griber de to grønne elastikker og lummer op. Og dengang skubber vi øret tilbage og lummer skråt ind mod midten. Og det samme gør vi den anden side. Går ned her igen, griber de to sidste, som gerne skulle gå til venstre. Så skubber vi alle sammen her tilbage, griber to grønne og lummer op. Så skubber trekantstikken tilbage og lummer op. Så skubber vi hele øret tilbage, griber to grønne, så går ind mod midten. Okay. Denne gang griber vi så de to nederste elastikker. To allernederste og lummer lige frem. Sådan der. Og så tager vi de to nederste lykker her. Vi har de fire her. Tager vi de to nederste og hiver op her. Og tager den af. Strammer. Og sætter den på igen. Okay, så løfter vi ørerne af. Og armene af. Og så løfter vi af. Her. Og strammer den mere. Og så hiver vi den af lungen. Og hvis det hiver for voldsomt, gerne lidt stille og roligt. Hvis det er svært, kan jeg også tage pind og løfte den af med. Okay, nu skal vi lige sørge for, at næsen kommer ud og trækker lidt i øjnene, så de kommer rigtig meget frem. Og hive i ørerne. Og hive lidt i armene. Og i benene. Okay, så skulle vi gerne have en rev, der ser sådan her ud. Måske bare i rød sted for.
Jeg håber, I nød videoen og fik noget ud af den. Tak fordi I så med. Hej hej.